Det her VM-guld i Shanghai, det var det, der kickstartede min karriere. Jeg havde faktisk trænet butterfly op til det her verdensmesterskab. Og 100 crawl for mig var sådan lidt, ja, det var lidt et bonusløb. Lad os se, hvordan det går. Jeg forventede ingenting. Og lige pludselig står jeg i finalen. Det var sådan, wow, jeg kom i finalen i 100 meter crawl. Vi havde lagt en plan for det her løb. Og det var en plan, som ja, selvfølgelig var skræddersyet til mig, og at jeg ikke skulle tænke på de andre. Fordi at jeg havde alligevel ikke nogen chance rigtigt. Altså, jeg ville nok ikke få en medalje. Det sidste, Paulus han sagde til mig, inden jeg gik op til callroomet, det var, have fun. Bare have det sjovt. Gå ud og lege med dem. Se, hvad du kan. Og ja, det må gå, som det går. Og det gjorde jeg sådan set. Jeg var ikke særlig nervøs, og jeg glædede mig bare, og jeg svømmede bare. Tænkte ikke over noget rigtigt. Altså, jeg vidste jo heller ikke, at jeg havde vundet, da jeg kom ind. Altså, det var først, da jeg kiggede til siden og så Paulus hoppe op og ned og kaste med ugerne, og var sådan helt sådan gorilla-agtig. Og så kigger jeg op på scoreboardet, og så står der 1. Og så sådan, nej, det kan ikke. Og så kigger jeg på ham igen, og de står sådan og skriger og hopper stadigvæk. Og så kigger jeg på scoreboardet igen, og så går det op for mig, der rent faktisk står 1 foran mit navn. Og så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Så er der blackout derfra. Det var mit første VM-guld, og det var et VM-guld i 100 meter crawl, som er dronningedistancen i svømningen, og det største, man kan præstere nærmest, ud over 100 crawl til OL. Så det var så vildt, og det var så fantastisk. Jeg vil sige, min VM-guld fra Shanghai i 100 meter crawl, den slår alt.